Sådan. Ej, hvor er du sej. Du er så sej. Ja, du er. Kan vi prøve en gang til? Skal vi? Super. Ja. Wow. Det var mega godt, det der. Wow. Super. Hvor er du god. Hvad? Du er super. Super. Hvor er du god. Hvordan? Super. Wow, hvor er